Eccoci! Che bella cosa! Så gør vi sådan her. Yes! Lækkert. Det er forfærdeligt, når man godt kan huske, hvor godt det der smager. At min råstyrke så siger til mig, jeg skal ikke spise det. Jeg kan ikke tage det. Hovedretten, pastaen, var rigtig, rigtig dejlig. Men jeg ville da hellere have fortsat med at spise forretten. Altså, mere pølser til de børn. Men altså, jeg ville jo ikke ske noget, hvis jeg sad og spiste noget. Problemet er bare, så ville jeg også gøre det i morgen. Og så er der krydderbollerne på søndag morgen med tandsmøret på. Og så kører den, og så går det løbsk. Dennis snak om sin afhængighed af hvidt brød bringer et mere alvorligt emne på banen. Det er sådan nogle andre ting i livet. Med andre ting i livet. Hvad tænker du på her? Jeg tænker på, det var godt, at jeg lige fik stoppet og ikke fik smagt for meget vin, fordi jeg kunne faktisk slet ikke drikke, fordi hvis jeg vil nu er det altså vin. Men for eksempel, jeg kan slet ikke tåle noget. Og hvis jeg begynder at få en rigtig, rigtig cocktail, så bliver det en, som et normalt menneske, eller to, lige til fest, det er også okay. Men min type, kan ikke tåle det. Jeg skal ikke have en dobbelt eller en tredje. Jeg skal have fire, jeg skal have fem, jeg skal have hele flasken. Og så stopper du ikke med at drikke, når du først starter? Nej, nej. Men du drikker heller ikke i aften, har du ikke mærket det? Nej, fordi jeg burde ikke. Det er 3 år, den 7. juli det her år, det er 3 år, jeg faktisk ikke. Det er sket, at man kan slide og svare sig, det er sket, at man får et glas vin eller to. Men det burde jeg faktisk ikke. Nej. Jamen, det var jo ligesom tydeligt, at fokusen gik fra hovedretten over til noget helt andet lige pludselig. Men du har brugt et par glas vin de sidste par dage? Ja. Men heldigvis er jeg nået et punkt, når der er gået 3 år, hvor jeg ved godt, hvordan jeg skal køre videre herfra. Mm. Du snakker lige med din læge, dem du har været igennem med, og det man så lærer, det er, det må du bide i dig, og så må du køre videre. Mm. Der kan du ikke sidde og græde, eller blive for hård mod dig selv. Mm. Men så må du tage dig sammen, og så begynder du på frisk igen. Ikke? Mm. Og sådan er det. Jeg havde ingen idé om det. Jeg havde ikke hørt noget om det. Og så kan det godt være, at jeg ikke har fulgt med. Men jeg anede det ikke. Og det er en svaghed, og det er en sygdom, og man skal passe meget på. Ja. Desværre. Men det er jo respekt til dig, altså, at du virkelig kan respektere det der med, at du kender dine grænser, og du ikke tager vin med dine gæster. Jamen grænserne, jeg allerede overbeskrevet mine grænser, men jeg skulle slet ikke have haft noget. Jeg synes, det var rart at høre fra hende. Jeg fik det sådan lidt halvdårligt med at have serveret vin her i går, og Sasha havde også serveret vin og så videre. Det kunne vi jo ikke vide, men med det sagt, så var det virkelig, virkelig rart at høre det. Og jeg er 100% sikker på, nu jeg kigger tilbage, og så det med vågen, at jeg havde depression. Jeg var så ulykkelig og så tarvelig over for mig selv. Det forhold, hvor jeg blev i 13 år. Efter de 5 år, hvor jeg vidste ikke mere, selvom jeg havde... For jeg sagde, jeg bliver der for børnene. Det er det værste, en kvinde kan gøre, en mor kan gøre, fordi børnene kan sagtens mærke det. Og først var jeg bare blevet sådan her, jeg havde ikke engang mere på det. Og så fik jeg et glas vin, så fik jeg 2, og det, sådan, det gav mig som, så havde jeg det lidt bedre. Så, ja, lidt fred. Eller så indtil jeg fandme ledte min flaske og tog flasken over mine børn over det hele. Det er stort at træde frem og sidde og snakke om det. Og så specielt med os. Altså, det er jo ikke, fordi hun kender os specielt godt. Altså, det er første gang, jeg møder Gitte. Så at sidde og snakke om sådan nogle ting med fremmede mennesker, havde hun jo overhovedet ikke behøves.